Jeg tror seriøst aldrig, jeg skal have risalamande igen. Er der ikke nogen, der har fået mandlen, eller hvad? Ikke mig. Mm-mm. Det var da mærkeligt. Er du sikker på, at du kom mandel i? Ja, 100%. Altså, hvis ikke der er nogen, der har den. Altså, Bjørn, du så, jeg puttede en mandel i skålen. Mm. Kan der være, der en af os, der tager den på gulvet? Det ved jeg ikke. Det kan da godt være. Og jeg ved ikke, om vi havde hørt det, hvis der var røget mandel på gulvet. Altså, Bjørn, har du hørt noget? Nej. Altså, der er ikke noget under bordet i hvert fald. Altså, skal det være, fordi den er trillet ind under et møbel eller sådan noget. Ja, men lad os prøve at kigge. Altså, nogen skal jo have mandel her, så jeg ved ikke. Ja, hej. Det er fordi, vi leder efter en mandel. Er det en, du har set? Hvordan ser din tog? Ja, altså, den er lille og hvid, og så sådan lidt rynket i det. Piger kan jeg spørge, ja. Nej, hvad siger du? Nej, den er smuttet. Først er den brun i virkeligheden. Ja. Og så bliver den hvid. Michael Jackson. Nej, altså, jeg prøver altså også lige på Facebook. Det er ikke for en meget lille høne. Nej, meget lille høne, skriver jeg. En mandel forsvandt i går aftes fra en lejlighed i Midt- og Vestjylland. Arbejder knokler indtil Mette F. kommer med en boldpistol og køres til limfabrik. Der er ingen sammenhæng længere, der er ingen belønning, det er bare arbejde og så dø. Hvor er livet hen? Hvor er meningen, ikke? Hvor er mandlen? Men hvor er mandlen henne, og hvad har det af konsekvenser? Og derfor må alle nu være klar over situationens alvor. Ja, selvfølgelig er det en muslim, der har stjålet manden. Vi har to muligheder, to scenarier her i Danmark her. Jeg kan godt forstå, at mange er urolige og bekymrede. Vi står i en ekstraordinær situation. Alt det her kommer til at få kæmpe konsekvenser. Let me be very clear. Things are going to continue to get worse. Stampede, shoppers, horse. The mad dash. Dozens of store employees. Biggest threat this country has faced for decades. The death toll will likely top 500,000 next month. Let's talk about the speed with which we are watching this market deteriorate. All over the world, we're seeing the devastating impact. May God bless all of you on the front lines. Godt nok mærkeligt med den mandel, var.